Nu har jeg bare fået så meget god viden om fladfisken, så jeg må kunne bruge det til et eller andet. Jeg har det! Ronja? Ronja? Åh Gud! I den her video skal vi lave fladfisken Ronja. For mig er det ikke vigtigt, at du har alle mulige fancy redskaber til at lege med selvhærdende ler. Jeg plejer bare at bruge de køkkenredskaber, jeg har derhjemme, men husk at vaske dem op, så de kan bruges igen. Det du skal bruge er noget til at tørre fingrene og dine redskaber, selvhærdende ler, vand, så dit selvhærdende ler ikke udtørrer, en kniv til at skære med, en kagerulle til at gøre fladfisken flad, og andre redskaber, der kan hjælpe dig. Hej Luca! Din prut! Luca! Jeg får så dårlig samvittighed, når du står sådan og kigger. Man skal altid lige varme det selvhærdende ler op, sådan, så det bliver mere smidigt at arbejde med. Så vi starter lige med at ælte det, så vi har lettere ved at bruge det. Jeg bliver nødt til lige at vise, hvordan Luca ser ud. Jamen, jeg filmer jo. Alrighty, Roo, Scooby-Doo, let's get to it. Godt. Det her er min klump, som jeg så har siddet og æltet. Jeg kunne godt tænke mig at lave sådan en... Ja, faktisk. Vi laver en stor fladfisk. Og så kunne jeg godt tænke mig, at den kommer op og hænge på væggen, så den skal ikke være større, end at den kan sidde lige i midten her. Så hvad kunne det være? Lad os prøve at sige, at jeg stopper lige den her. Okay, linealen er 50 cm. Tænk, hvis jeg kunne lave en på 50 cm. Det afhænger, jeg har jo købt noget ler, ikke? Men det afhænger også lige, hvor meget ler man har. Vi siger lige 40 cm. Så sparer vi lidt ler der. Og nu til kagerullen. Så kan vi rigtig gøre den flad. Lige nu er det kun 14,5, så jeg er ret langt fra. Så jeg finder lige noget mere ler frem. Der fandt vi noget ler. Og så prøver jeg lige sådan at lægge det der ved siden af, og så rulle det her. Den her lede er den 35. Okay. Jeg tror også, jeg skal være lidt realistisk. Den bliver ikke 50, den bliver ikke 40. Men altså, den bliver 35. Prøv lige at se det. Jeg tror, det kan dække hele mit hoved. Det jeg vil gøre, jeg bruger spisepinden til ligesom at tegne fladfisken. Og den skulle være oval. Ish. Ovalish. Fordi så vil jeg begynde at fjerne noget af alt det her. Og det jeg faktisk bare vil begynde med nu, det er sådan, at jeg bare begynder at forme fisken. For lige at beskytte bordet, fandt jeg det her underlag, som bare noget karton, der er blevet lamineret. Og så har jeg lige tørret bordet af. Og egentlig så selvhærdende ler, det er sådan ret let at fjerne. Du skal bare tage noget vand, fordi så bliver det opløst, og så bare tørre overfladen af. Og det jeg gør nu, det er bare lige at prøve at lukke de der revner, der er. Nu hvor at den selvhærdende ler er så fugtig. For at gå i gang med at arbejde med dens ansigt, så tager jeg det overskydende ler og laver 2 øjne og en mund. Og for at det ler, jeg sætter på, sidder ekstra godt fast, så laver jeg ligesom sådan nogle ridser, både på fladfisken og i det ler, jeg har her. Tager jeg noget vand. Og nu skal vi lave nogle øjne. Fladfiskens øjne, når man spotter dem, de ser så sjove ud, og de kører sådan helt rundt og sådan holder rigtig øje med, hvad der sker. Jeg kunne godt tænke mig nogle store øjne, der kunne holde øje med rummet, holde øje med, hvad jeg sidder og laver. Og fordi det her bliver sådan nogle klumper, så kan det faktisk godt være, at det tager ekstra tid for det at tørre. Og ligesom med munden, så skal vi igen lave ridser. Og lave ridser på øjnene. Rødspætten har de her benknuder i ansigtet. Så vi skal også lige have lavet nogle benknuder. Jeg tror faktisk ikke, også hvis jeg skal have plads til en finde, så er 3 måske fint nok. Ja, det er sådan nogle små pølsearme. Jeg skal give dig pølsearme.
nu skal vi til at lave detaljer på fisken. Jeg starter med øjnene, og der kan jeg godt lide at bruge en ske, fordi hvis man skal have sådan nogle lidt tegneserieøjne, det synes jeg i hvert fald er sjovt. Det vil jeg gerne have, min fisk har. Og forhåbentlig kan jeg gøre sådan, så det ligner, at den kigger på mig. Så hvis den hænger der, og dens øjne skal kigge ned, så må det cirka være her. Og nu skal Ronja bare tørre. Jeg tror, Ronja kommer nok til at tage omkring 3 dage for at tørre, og det er fordi hendes øjne og mund er blevet så tykke. Men cirka 3 dage. Og jeg skal lige huske at sige, at hvis du vil have et hul i din fladfisk, så den kan komme op og hænge på væggen, så kan du tage spisepinden igennem fladfisken. Så du kan lave et hul, så den kan hænge på et søm. Og det var simpelthen sådan, som Ronja hun blev lavet. Ikke også, Ronja? Fordi at fladfisken går i et med havbunden, så har jeg været inspireret af den viden, jeg fik af mine dykkervenner, til at lave en blå fladfisk, der går i et med min blå væg. Så håber jeg ikke, du bliver væk fra mig for ofte, Ronja. Og nu er det nemlig blevet tid til den aller sjoveste del, fordi nu er det tid til, at du skal lave din egen fladfisk. Du kan enten vælge at gøre ligesom mig, og lave en fladfisk, der kan hænge på din væg. Men det kan også være, at du vil bruge den viden, du har fået fra Fakta-delen, til at lave en anden slags fladfisk. Når du har lavet din fladfisk, så må du rigtig gerne uploade et billede eller en video her på Flimmer. Og så synes jeg, hvis du laver en video, at det kunne være så fedt, hvis du fortalte, hvad der har inspireret dig fra Fakta-delen til at lave din fladfisk. Og også rigtig gerne, hvad din fladfisk hedder. Tak for nu. Vi ses! Nå, Ronja, skal vi ikke have dig op og hænge?